CADSYS er totalleverandør af CAD/CAM-software til produktionsvirksomheder og hjælper kunder over hele Skandinavien med at få mere effektivitet ud af deres maskiner og personale. Hos Danfoss i prototypeafdelingen servicerer Søren og Kurt de interne udviklingsafdelinger med speciallavede komponenter. Til dagligt har de stor glæde af programmerne SolidCAM og iMachining. Jeg hedder Søren Beuf, og jeg arbejder på Danfoss Nordborg, hvor jeg har været i 30 år. Mit navn er Kurt Kæler. Jeg har været i 17 år og arbejdet med CAD/CAM og CNC-fræsning i 13 år. Til daglig der programmerer jeg i SolidCAM. Vi fik iMachining for 3-4 år siden. Det er et rigtig super program. Det er meget simpelt at gå til. Vi skal ikke selv til at finde omdrejninger og tilspring og sådan noget, og den tager selv højde for, når vi skal lave bruger og huller og sådan noget, så det er rigtig super. iMachining er utroligt nemt at programmere. Det er bare at sætte sig ind med snartsøjlen og så fortælle, hvad vi skal fræse, og så finder vi selv ud af omdrejninger og tilspændinger og det hele. Efter vi har fået iMachining, har vi sænket omkostningerne på værktøjer og bearbejdningstiden på mange emner. Vi har hovedsageligt lavet besparelser på vores værktøjer. Der er værktøjer, der holder meget længere efter, at vi er begyndt at bruge iMachining. Og vi udnytter hele skæret på fræseren, hvor vi førhen kun brugte de første 5-6 mm. Den største besparelse, vi har på maskinen, det er i hvert fald halveret vores tid på mange af vores emner. Vil du også høre, hvordan software fra CADSYS kan optimere din produktion og bundlinje, så kontakt os i dag. Læs mere på cadsys.dk.